Ligger du stadig og sover? Du skal op. Der er morgenmad lige om lidt. Nu. Jeg mener det. Og kommer. Ja, det er det faktisk nu. Wow, der er mad. Ja. Er det med? Ja. Hvad er klokken? Det er 20 minutter i 8. Nej, du må arbejde. Hvad er der i? Det er grove majsflager, rosiner, lidt kerner, og så er der lidt kokosbager. Hej. Hvad synes du? Ej, adbøv. Det er klart. Få smidt ud for helvede. Det er mega klart. Ej, bøv, nu tager jeg altså det der op, jeg vil ikke selv kan gøre. Karen, du har overtrådt lov 2004 for mishandling af børn for dårlig mysli. Jeg tror lige, du kommer med mig. Jamen, så er det både fibre og ro og alt muligt lækkert. Krydsli, en bedre mysli.